Noget de laver. Laver i buksen. Jeg er da lidt noget blæver, siger du ikke også? Jeg kan godt give noget mere gas. Jeg kunne ikke sætte. Jamen alligevel, jeg har lidt blæver, se der. De kører jo kun, de skal jo løfte og rejle lidt med salle. Den bøste når den er. Så håber jeg bare, den laver rundt i forholdet. Rammer hinanden.